For at et skema kan tage højde for ferie og helligdage samt start- og slutdage på skoleåret, kan du indtaste dine skoles oplysninger i feriekalenderen. Den finder du her under Planlægning i menuen i toppen. Her kan du vælge start- og slutdage for skoleåret. Ferie og helligdage er markeret med blåt. Vi har på forhånd lagt standardoplysninger ind i din skoles feriekalender, men du kan tilpasse ved at klikke på de enkelte dage for at tilføje eller fjerne. Når du fremover kopierer et skema fra en uge og ud på resten af skoleåret, vil der ikke blive lagt skemabrikker ind i de angivne helligdage eller i ferierne.